Det der, det er en pose, som jeg har med nogle koraner, jeg fik det overfor. Nå, hvor fint. Det er bare sådan, at vi leger. Ja, vi. Jeg er Rasmus Paludan, partileder for Stram Kurs, og også partileder for Stram Kurs i Sverige. Og det er en skillnad mellem Danmark og Sverige. Og det er, når man er i Danmark, og det er til eksempel nogle, som er mye religiøse, då får man lov at udtrykke sin synpunkt om til eksempel den religionen. Og derfor har jeg en koran nu, og som vi ser i Danmark, var det jättebra at gå rundt her og prata om at den her religionen islam, den er hur dum som helst. Det finns knappast något dummare i hela världen än just islam. Og det er ju till exempel mycket viktigt att komma ihåg. Det finns några som säger att islam är något bra, men det är inte islam. Islam är mycket, mycket illag. Det är därför jag står och trampar lite på koranen här. För att islam är ungefär. Och man kan också säga så här. Varför tror islam att det är nödvändigt med våld att underlägga sig andra och kräva att de ska gilla islam? För att andra skulle ju säga att om man har en bra idé, då är det tillräckligt bara att berätta för folk. Nu tar vi lige på dansk också. Det mitt spørgsmål är, det är, hvis islam är en fantastisk god idé, hvorfor skal man så tvinge folk til at blive muslimer? Hvorfor kan man ikke bare overbevise dem ved at sige, at den her idé er så god, så der kan du se, hvor god den er? Men der er ikke rigtig så mange, der bliver overbevist af det, og det er måske fordi, i virkeligheden er islam en meget dårlig idé. Den dummeste i verden, faktisk. Og man kan jo så også sige, at hvis islam er så godt, hvorfor er der så ikke rigtig nogen muslimske lande, som er rare at bo i? Et rimeligt spørgsmål. Et andet rimeligt spørgsmål. Hvis islam er så fredelig, hvorfor er der så ikke fred der, hvor islam er? Det er jo nærmest som om, at hvis man ser de steder, hvor der er mest islam, der er der også mest ufred. Det virker ikke særlig fredeligt på mig. Det virker faktisk utrolig dumt. Og derfor vil jeg nu vise, hvor dumt det er, ved ligesom symbolisk at hive lidt sider ud af Koranen. Sådan der. Bare for at ligesom at demonstrere, at jeg har ikke nogen respekt for islam. Fordi jeg har ikke respekt for dumme idéer. Men jeg opfordrer dig til, at alle tilegner sig ideen om islam alligevel. Fordi jeg synes, at hvis man selv sætter sig ind i islam, så vil man give meget ret i, at det er en dum idé. Så det vil faktisk være en stærkere ting at gøre. Men man kan sige, man nu går jeg over i svensk igen. Man kan sige, at skillnaden er jo ganske tydelig, derfor at her i midten af København, på Rødhuspladsen i København, der er det en mycket hög manifestation. Og honom derover, han gør lite kul med islam. Derfor han har han en sån fånig hat på, som er någon satirisk sak, tror jag. Att han gör lite kul med islam. Det er åtminstone så jag uppfattar det, men jag kan ju ha fel. Men åtminstone får jag säga, det finns jättebra bra folk. Och antagligen är de där borta också snälla människor. Och jag vill inte prata om folk egentligen. Jag vill bara prata om det. Och idén islam, den är mycket dum. Den är inte bra. Och jag tycker inte man ska ha en idé som säger att en kvinna är hälften så mycket värd som en man. Man ska inte ha en idé som säger att om en kvinna blir våldtagen av någon som inte är hennes äkta maka, då ska hon dödas med sten. Man ska inte ha en idé som säger att om man är homosexuell, då ska man kastas ut från byggnad och slås ihjäl. Det är så mycket som är fel med islam. Och också det att man inte ska ha en idé som säger att det ska inte vara demokrati. För det är bara Allah, guden, den falska guden med islam, som ska berätta vad sanningen är. Allt det här är hur fel som helst. Men det är klart, om folk vill ha det, då ska de få det. Men jag tycker då att de ska låta det vara i islams länder. Och det finns ju ungefär 51-52 islams länder i världen. Och där kan alla som gillar islam vara. Det finns bara ett Danmark och ett Sverige. Och därför tycker jag
att det finns jättemånga ställen för folk som gillar islam, men det finns bara ett ställe för danska och bara ett ställe för svenska. Och därför får jag nog säga att det vore bättre att vi behöll kristna Danmark och kristna Sverige i Danmark och Sverige. Och sen kan islam ju vara i några av de här underbara islamländerna. Och nu vill jag nämna några av de här underbara islamländerna där det är så mycket fred. Pakistan, Afghanistan, Iran, Irak, Syrien, Libanon. Fast i och för sig är Libanon lite delat, men det kommer att bli rent islam ganska snart. För att det var 75% kristna nyligen, men det kommer att bli rent islam ganska snart. Så är det med islam. Jordanien, Egypten, Algeriet, Tunisien, Marokko, Turkiet. Det finns jättemånga islamländer. Så om man gillar islam kan man bara bo där. Varför vill man inte bo där, men bo i Danmark eller Sverige som inte än så länge är ett islamland? Och svaret är nog ganska klart. För att islamländer är inga bra länder. Så de som bor där har ingen lust att bo där, därför är det dåliga länder. Ja, men jag vill bara visa lite att man kan alltså gå och promenera här i Köpenhamn, i mitten av Köpenhamn, på Rådhusplatsen. Och det går att göra det och håna islam utan att man blir attackerad. Och där måste man nog säga att Danmark och Sverige är ganska olika. Men det er tillåtet at have religion i Danmark, såvel som i Sverige. Og så er det. Og det tycker jeg er meget vigtigt at komme ihåg. At det får man gøre. Og nu er det en, som prater lidt konstigt. Du kan filme dem lidt. Hey, work for yourself. I am from Iraq. I am from Najaf, from Karbala. Yes. Work for yourself. I have so beautiful respect today till dance. Work for yourself. Jag gillar inte den här idén. I don't like this idea. Okay, this you have a spectacle today. Okay, that's just it's not good. It is normal. I am Muslim. I have a spectacle today. Salam alaikum. Alaikum salam. What for your soul? You must respect the system art. And you just step on it for a million of people. Who respects it? Let me ask you this. As long as people are courteous to me, I am courteous to them. Okay. But this is just a book. Actually, it's our life, it's our way of living. It's not just a book. Yes, I understand you feel that way, but in a democracy, our eyes, it's Allah. It's Allah is saying to us. This is, in our opinion, is coming. I understand, but in our way of seeing things. You can respect people and still don't respect the book. So that's the difference. It's your idea. Yes. I understand, but I'm just explaining what we my feel. My friend, yes. It makes pain to me what you are doing. Now, why you need to make pain to me and to all these people? Why? What I don't need to make pain to anybody. You didn't earn anything to yourself. You didn't earn anything. You know, you are just making a whole mistake. You didn't understand it. You are making pain to others. Built a bridge between us and his head before his followers were killed. What about me? I will try to answer. I'm sorry. Have a nice day, my friend. Have a nice day. As a conqueror.
And when it came back, I have to say that in our Okay. What I would say is that in our country, I'm from Sweden. What for your soul? I can't. What for your soul? Say it to me. What for your soul? What for your soul? Quran and Muslim. In our Denmark, In our culture, you're allowed to make political statements, even if other people are offended. You're allowed to do that. And I understand that you see it differently, but the way it is here is you're allowed to say things that I don't like, and I have to accept that. But it also works that way that I'm allowed to say things you don't like. If you have a rainbow, first edition, for example, you are going to respect it and keep it in the best place in your house. It is the same for us. That is what you're doing. Is ripping us, okay? And you just don't know because you are ignorant about what is in the book. You are just ignorant. I don't think I'm ignorant. I disagree. I disagree. If you disagree, you are still have the should respect us. If you disagree, disagreeing is away from what are you doing now. It's away from what you're doing now. Okay? I must say, Quran is our hearts. We keep it in our heart. I believe the Prophet Muhammad says that if somebody criticizes you or do something you don't like, I have studied Islam, you go away. That is, pretty sure that what you are doing now is making Islam and Quran more popular. You don't understand. We love it more. We love it more. And we love it more. Allahu Akbar. We love it more. Allahu Akbar. Okay? I didn't do that because you have a bunch of God standing behind you. Okay, okay. You have a Habibi, you are conscious. Just take a candle and relax. I'm not beside Islam. For generations and generations, you need to travel. هو هم تركر بالقرآن المبارك هم فراهار فرادة تلام ده بيهار بوليتي سام فشفار هم سام فشفار هم ده هم هاد بودي قارد بسينه هم سام فشفار هم دي مانسكيل أرلان إيهود وده أري غير دي مبارة الفلوف اللي يورب القرآن المبارك أري إني يكتب بورس وده إنجن سام كان يورب بودي القرآن القرآن بيت الله سام بشتة Da Allah sen beşitte Kur'an'ın ekidin ben eskiden di foruyor da hep müse bu hansı bu hansı müse psikiyatri da psikiyatri da hem de hem her bu for psikiyatri o da arı disver rasonallandı snakke om ev etring frihet o dum da bara bara hak o Og en film bliver igen, de var sindssygt. Nå. Discharging the armies. Giving the ahkam and the ruling. Explaining the Quran. Instructing the people in behavior. How could a man do all of that? And stand 4 to 5 hours. Nej, to stykker, det er dem væk. Nu slår filmen ham der. Muhammad, according to the Quran, he was a witness of the believers. He was no more than a messenger.
Ja, som man ser, det är olika mellan Danmark och Sverige. För i Uppsala, där var det ju ligister som försökte mörda mig söndag, 1 maj. Och det är också därför jag kommer tillbaka till Uppsala och har en allmän sammankomst. Det är 6 timmar den 14 maj, en lördag. Och de 2 första timmarna är på Småsvällsvägen. Och de sista 4 timmarna är i Gottsunda. Ja. Och på dansk, man kan se, att det är stor forskel mellan Danmark och Sverige. I Sverige, så är det, där blir jag försökt myrdet samt med 3 ledare från partiet. Söndags den 1 maj. Og her i København, der kan man gå stille og roligt og, og sparke til sin egen bog, hvis man har lyst til det. Men det er interessant, at man vil ligesom påtvinge resten af verden sin idé gennem at spille virkelig høj musik. Man kan kalde det musik. Jeg synes mere, det lyder som sådan en forkølet ged eller sådan noget. Men jeg ved jo også, at Mohammed elskede geder, altså at modtage dem i sin anus. Men det er jo formentlig, det var formentlig tilladt dengang. Det virker ikke så, at de tiltrækker særlig mange potentielle personer derovre. Men det var også godt det samme. Det var meget varmere tidligere i dag. Og var det det? Ja. Det er en sjov hat, den har. Det er vi lige om. Det er morsomt. Ja. Han har en rolig hat, det der. Men jeg kommer også til andre steder i, i Sverige. Den 12. kommer jeg til Frölunda i Göteborg och till Kronogården i Trollhättan och till Norrby i Borås. Den 13. kommer jag till Vivalla i Örebro och till ett ställe i Västerås. Och sen den 14. alltså i Uppsala och Husby och Alby i Stockholm. Och den 15. blir det då Norrköping, Narvestad i Norrköping och Skäggetorp i Linköping. Så det blir liksom en hel Sveriges turné på Stronger och Sverige. قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. أو نوح سؤال فوق لايف إن صار بارا ستيل. Jeg har ikke set nogen. Nej. Om man har frågor på livestream, då kan man bara skriva dem i kommentarer, då ska jag svara på dem. Hvis jag har spørgsmål i livestream, så kan I bara skriva i kommentaren, så ska jag nog svara på dem. Der var en, der spurgte, om du ville komme på ytringspligt. Og hvad? Om du ville komme på ytringspligt. Ja, det vil jeg gerne, og det er jeg allerede i samtale med makkerparet i ytringspligt om at arrangere. Så det bliver nok før den 12. tror jeg, fordi lige præcis den 12. det gik jo ikke så godt, men det bliver nok lidt før det, tror jeg. Hvad er det, man gør? Det er svært for mig at vise. Det er svært for mig at vise, hvis jeg vidste det. Det er meget sjovt. Derovre er der en, der har en ballon af en Pegasus eller en indhjørning, og det er jo et fantasidyr. Ligesom at Allah er et fantasidyr.
يكذبون فافتح بيني وبينهم فتحا Det måste vara frustrerande att stå här och försöka få anhängare till sin religion, men ingen vill liksom. Och jag har ju sett dem här förut, de står alltså så här med jättehög musik, men det är liksom ingen som vill, för antagligen för att många folk tycker att den idén är ganska så korkad. Er der flere spørgsmål? Ikke lige nu. Ellers vil jeg sige, at der er mange, der har spurgt, om jeg er rykket til Sverige. Og der kan man sige, Stram Kurs findes i Danmark, hvor vi samler vælgererklæringer for at stille op til Folketinget. Og Stram Kurs findes i Sverige, hvor vi er stillet op til rigsdagen. Og der er jo rigsdagsvalg i Sverige den 11. september. Og derfor er det ikke så mærkeligt at fokusere mest på Sverige for øjeblikket. Men man må så også bare sige, at Sverige er meget mere ved at være fortabt, end Danmark er. Og derfor er det vigtigt at kæmpe det også for alle danskere skyld, ikke kun for alle svenskere skyld. Men man kan sige, at islam har jo allerede stort omfang indtaget den herske klasse i begge lande. Fordi begge statsminister, som sjovt nok er kvinder, følelsesorienterede kvinder, nemlig Mette Frederiksen og Magdalena Andersson, har været ude og ønske en glædelig gangbang eller et eller andet. Det er sådan en særlig fest inden for islam, som hedder EID, som vist nok betyder gangbang party. Det tror jeg nok, jeg ved det ikke. Men de har været ude og ønske glædeligt det, og der må man sige, at det minder mig lidt om et berømt digt omkring Recep Erdogan. Man starter noget andet med, Filatio mit hundertschaften, ja, Erdogan er svollung ganz ein Präsident mit kleinem Schwanz. Og så siger man også om Erdogan, der starter auf jeder gangbangfeier, bis der Schwanz nach Pinkeln brennt, das ist Recep Erdogan, der tyrkiske præsident. Og det betyder noget i retning af, at han er simpelthen stjernen i enhver gangbangfest, og indtil hans ædlere del brænder, når han urinerer, det er Recep Erdogan, den tyrkiske præsident. Ja, det er jo ret sjovt. Så jeg ved ikke, om hvad han øver, hvornår han laver den slags, men det er jo i hvert fald meget interessant, at han... at han åbenbart er sådan en pervers type. Har du set den, der kalder en anden, der var meget pervers, det var faktisk Mohammed, den falske profet, som påstod, at han opdagede noget med en, der hed Allan. Allah. Og det var jo noget, han fandt på. Altså, Allah findes ikke. Det er noget, han har fundet på i sin sindssyge hoved, fordi Mohammed var en mand med mindreværdskomplekser. Og det var nok også derfor, at han havde sex med en 9-årig pige, der hed Aisha, fordi han ikke rigtig kunne klare så meget mere end det. Og det synes jeg er trist, og jeg synes, hvis man skal have en religion, så bør det ikke være med en person, som er sådan en gigantisk fjols, som Mohammed var. Men noget andet, jeg synes er sjovt, det er, at nu bliver der læst op på dansk af noget, men islam er jo ikke noget, der foregår på dansk. Islam er noget, der foregår på arabisk. Så det er ret misvisende i virkeligheden, at der læses op på dansk nu, fordi nej, det er arabisk det hele. Koranen er faktisk hele grundlaget for det arabiske sprog. Det er måske ikke så mange, der ved, men det er det. Og derfor må jeg sige, at jeg synes, det er meget misvisende markedsføring. Hvis man kan sige, at en nationalitet er bundet til islam, i hvert fald en kultur er bundet til islam, så er den arabiske kultur. Og hvis det var sådan, at den danske kultur var bundet til islam, så ville Koranen jo være på dansk, men det er den ikke. Det er sagen, at vi er... Eksempel om koronen og islam har det mye at gøre med Sverige. Då bruger nu koronen bare på svenska. Men den er jo en idé, den er på arabisk. Så der har ikke så mye med Sverige at gøre. Ned med deres herres tilladelse. Angående hver en sag. Nå. Den er fred. Indtil daggrunden bryder frem. Det tydelige bevis. Det var meget interessant at se, at ham der ikke kunne behærske, ham der den vrede mænd, og kvinden kunne jo heller ikke behærske. De var jo helt ude af køre, altså.
De, der fornægter troen blandt skriftens folk og afgudstyr, vil ikke helne, før end de tydelige beviser kom til. Et sendebud fra Allah, som oplæste rene skriftsider, hvorpå de rette ord stod. De, der har fået skriften, splittede sig først op, efter at det tydelige bevis var kommet til. I øvrigt så er der også en anden ting, som mange ikke er klar over omkring islam. Mohammed kræver via den falske gud Allah, at man også skal være overtroisk. Fordi inden for islam, der skal man tro på, at der findes fysiske engle omkring os. Og det er jo faktisk forskellen mellem religion og overtro. Religion er rent metafysisk, hvor man bare skal tro på noget uden for vores virkelighed. Det er for eksempel jødedom og kristendom og buddhisme. Men islam er i virkeligheden overtro, fordi der er man tvunget til at tro på, at der findes fysiske engle rundt omkring. Og det er noget, som Mohammed, pissen på hans grav, udmærket var klar over, at du har ikke fået lov. Jo, jeg har fået lov. Det må du få lov. Den er ærefrygt for sig. Ja, og hold lidt afstand. Ja. Du skal ikke få lov til noget her. Hvem er du til at... Er du politimand? Jordske. I Allahs navn. Den nåede den barmhjertige. Åh, ja. Men det er jo det, der hedder en løgner. Men fordi hun løg, så tænker jeg, at vi skal også gøre lidt mere her. Men i hvert fald, det var overtro. Og Mohammed pisse på hans grav, vidste jo udmærket godt, at det var overtro. Så hvis han satte det forrest, så ville ingen tro på det. Så derfor så satte han de i, han byttede om lidt, sådan at det her med, at man skulle tro på fysiske engle, det kom i en af de bagerste surarer, sådan at man først læste meget senere. Men det er altså overtro i islam, man skal tro på fysiske engle, og jeg kan ikke se nogen fysiske engle, og det må jo så betyde, at Mohammed han var fuld af løgn, for der er ikke nogen fysiske engle, det kan alle jo se. Om der er engle hinsides, det ved ingen, men fysiske engle, det er der ikke. Der er en, der spørger, om du kommer til Uppsala. Ja, jeg kommer til Uppsala 14. maj. Den 14. maj kl. 10-16 er jeg i Uppsala. Først 2 timer på sportsvagen. Og sen er jeg... eller hedder den fri sportsvagen? Nå, det er den. Der er jeg vores senest, er jeg 2 timer igen. Og sen 4 timer i godt søndag. Hilsen. I mindste sagde han ikke, at jeg var fed, men det havde jo også været lidt sådan hyggeligt. Var der flere, der spurgte, om jeg kom til USA, der var der svaret på? Men det viser i hvert fald forskellen på Danmark og Sverige, at der er meget mere ro her i Danmark, og det vil sige, at man kan meget bedre kritisere verdens tåbeligste idé salam alaikum. At sige salam alaikum, det er ikke noget muslimsk, det betyder bare Guds fred. Og hvad er det så for en Gud? Det er naturligvis den kristne Gud, jeg ønsker fred for. Jesus Kristus. Og
i Sverige, som ikke forstår, hvad det her handler om. Og i Offerborg sagde jeg, det handler om, at man ikke skal... Ja, vi holder afstand. Ja, det er vist min afsnit fra den underregion islam. Jeg kender ikke din far. Det her handler ikke om min far, det handler om min idé. Og jeg kan ikke lide den her idé, men hvis din far kan lide den idé, så har han jo ret til det. Jamen, jeg bor i Danmark, jeg er dansk. Men så kan jeg jo spørge, hvorfor din far ikke vil, at han kommer fra. Han har det meget bedre her, ja. Så han kan godt lide vores penge, men han kan måske ikke lide vores kultur. Jo, han kan ikke lide vores penge. Nå, okay. Men, jo, det er tilladt. Det må du lære, hvis du skal bo her, det må man gerne. Men det er det, som du har til at lade. Det har du lov til, men du kunne nok forstå reglerne i Danmark, du skal bo her. Og du ved udmærket godt, at man er jo ikke dansker, bare fordi man er dansk statsborger. Altså, det var en sjov en, ikke? Altså, det bliver man jo ikke. Og jeg vil sige, at ud fra, at du ikke ved noget om dansk grundlov, så bliver du aldrig dansker. Aldrig dansker? Nej, jeg er aldrig dansker. Jeg mener, det er den bedste stil i hele verden. Jeg har slet ikke udtalt mig om det. Det her handler om, at jeg synes, at islam er en dårlig idé. I forhold til, hvem der må være hvor, der kan man sige, at... Man kan sige sådan her, at hvis andre mennesker blander sig uden om, at blande sig i liv med deres religion, så vil det blive nemmere. Man kan jo ikke påstå, at islam er en religion, der ikke blander sig. Det vil jo være, at det er lidt for optimistisk. Det der er for eksempel at blande sig ret meget. De prøver at skabe god energi. Ja, jeg synes, at det der, det er en rigtig forskyldig kloak. Okay, men lad os lige sige, hvis der kom nogen og begyndte at snakke om Bibelen, så vil du ikke udlægge Bibelen. Nej, men jeg kan bestemt ikke forhindre dem i at udlægge Bibelen til selv eget. Kan du huske ham, der dræbte en jødisk vagt og en instruktør på Hudtønden?
Hvordan synes du, han opfører sig? Hvordan synes du, du siger lige, at terrorangrebet mod Danmark er lige meget? Det synes jeg ikke. Hun har lige sagt, det er lige meget. Men da han, Omar El-Hussein, han skød og dræbte Finn Nørgaard over Dan Uzan, så siger hun, det er lige meget. Og han sårede også tre betjente. Wow. Men det siger, men der er også Fordi hvis islam havde lige så meget magt i Danmark, som det har i Sverige, så ville det ikke være muligt at gøre det her. Så ville der ske det samme her, som der skete i Sverige, nemlig at 15-50 voldsmænd, de simpelthen kommer løbende for at dræbe dem, som er uenige i deres tanker. Og jeg vil bare sige, sådan er det i demokrati. Nogen vil gøre at sige ting, man ikke bryder sig om. Det er vilkårene i demokrati. Hvis man ikke kan klare de vilkår, så er der jo heldigvis de fleste lande i verden er ikke demokratier. Så der er jo masser af lande i vælge imellem, hvis man ikke kan lide det. Men altså, en af de ting, der er i demokrati, det er, at jeg skal acceptere, at folk står derovre og har en idé, jeg ikke bryder mig om, og de udbreder det. Det må jeg tåle, uanset hvor meget det krænker mig. Nej, det skal jeg ikke acceptere, fordi det der, de gør, det synes jeg er ekstremt respektløst. At komme her i et kristent land og påføre os en overtro, det synes jeg er det mest respektløse i verden. Men det må jeg jo bare acceptere, fordi sådan fungerer demokratiet. Det må jeg acceptere. Jeg gør ikke dem noget som helst, fordi det må jeg acceptere. Og det, jeg er ikke respektløs. Nej, det passer ikke. Jeg må gerne være respektløs over for en idé. Ideer må man gerne være respektløs over for. De er ret respektløse over for mine idéer, for eksempel. Du er ret respektløs over for mine idéer. Sådan er vilkårene. Jeg må godt være respektløs over den her idé. Til gengæld er det en god idé, at man viser respekt over for mennesker, så længe de opfører sig på en måde, som er accepteret. Og det er også derfor, man kan sige, at ham der, for eksempel, han opfører sig ikke så respektfuldt. Du opfører dig ret pænt. Og det er også derfor, at jeg gerne taler pænt med dig, men ikke så meget med ham. Det er forskellen på, hvordan man kan vise respekt for mennesker ved at tale pænt til dem, som er uenige. Og så er der, hvis der er nogen, der opfører sig dårligt, så kan man ignorere dem. Så det er ligesom forskellen. Så uanset at jeg sympatiserer med, at du har det dårligt over det her, men jeg prøver bare at forklare dig, at det er ligesom vilkårene. Det er også det, som har alle de demokrati, at der er nogen ting, ikke bryder sig om, andre siger at gøre. Og der er ikke så meget andet at gøre, end at indse, at det er sgu vilkårene. Men der er også fordele. Der er også fordele med det, fordi fordelen er for eksempel, at i en demokrati, der har du ret til at deltage i valgene, og du må tale, hvis du mænd må tale, og du må også, for eksempel, hvor du selv vælge, hvem du vil gifte med. Der er rigtig mange ting, man må i demokrati, som er ret gode. Og det er nok også derfor, der er rigtig mange mennesker i verden, der i virkeligheden helst vil leve i demokratier. Fordi set over et eller andet, så er demokrati, der er ret. Nej, det er ikke rigtigt. For eksempel folk, der begår vold, dem er der ikke plads i demokrati. Der har du misforstået lidt. Fordi ingen demokratier eller lande i verden mener, at alle gerne må bo i deres land. Det er der ingen land i verden, der mener. Og man kan sige, et eksempel på et land, der virkelig ikke mener det, det er landet Saudi-Arabien. Fordi der var en hel masse syrere, der skulle flygte fra Syrien. Der var Saudi-Arabien jo et meget nærliggende land at flygte til. Og desuden så syrerne i Syrien jo en hel del om Saudi-Arabien. Og der sagde Saudi-Arabien,
fuck jer, yeah, vi tager ikke imod en eneste syrisk flygtning. Det var jo ikke specielt godt. Hvad er forskellen på det, de gør, det du gør? Ja, altså forskellen er jo især, at hvis der kom nogen, der flygtede fra Tyskland eller Sverige eller Norge, fordi der var krig i de lande. Jamen, jeg bliver nødt til at tale færdigt her. Vi ved jo udmærket godt gennem hele verdenshistorien, at folk fungerer bedst sammen med folk, der mere om dem selv. Og derfor giver det mening, at hvis man flygter fra et land til et naboland, så er sandsynligheden for, at man kan fungere godt i nabolandet meget større, hvis man flygter fra et land til et land, der ligger mange tusind kilometer væk. Fordi folk her vil være meget anderledes end sig selv. Og det er derfor, det giver mening, at man flygter til et land, der ligger tæt på det, hvor man selv bor. Fordi så er det sandsynligt, at man fungerer bedre. Og derfor kan jeg sige, at for de fleste sygere, nok ikke for alle, men for de fleste sygere, der vil det nok være nemmere at fungere i et naboland Men min så det er ikke alle muslimer, du vil være ude? Jeg vil helst ikke tale om muslimer, fordi jeg synes, at der ikke er muslim er unik. Og derfor kan der være en muslim, som måske går meget ind for Koranen, og en muslim, som måske mere tilpasser sin tro til, hvad der virker i Danmark. Okay, så hvad med mig? Jeg er religiøs muslim, men jeg går også ind for demokrati. Hvad mener du så om mig? Jeg mener, at de fleste... Fleste rettroende muslimer vil jo ikke anerkende det, du siger, fordi man kan jo ikke, at du går ind for demokrati. Fordi ifølge islam er Allahs sandhed jo altid den største, så ingen menneskeskabt lov kan gælde over Allahs lov. Og nu har du lige sagt, at du går ind for demokrati, så går du lidt imod det. Og det vil sige, at du, ja, ikke, du tilpasser lidt, og det støtter jeg dig ikke. Så ved du også godt, at Allah har sagt, at du også skal tilpasse til det samfund, du er. For eksempel da der var corona. Ved, når vi beder, står vi skulder til skulder, men da der kommer corona, så har vi en meter. Men faktisk, det er ikke helt det, han siger. Det, han siger, det er, at så længe man ikke som islam har magten, så skal man tilpasse sig. Men det, han siger, det er ikke, at man bare skal tilpasse sig. Så længe, at der er nogen, der ikke har, altså muslimer ikke styrer, så skal man tilpasse sig. Men jeg vil jo ikke have, at vi når det punkt, hvor at islam styrer, fordi så skal der sgu ikke være nogen tilpasning længere. Og så bliver Danmark et muslimsk land, og det ønsker jeg ikke. Og hvis du går ind for demokrati, så ønsker du det jo heller ikke, fordi så er der ikke noget demokrati længere. Det skal jo godt være religiøst i en vis grad. Ja, det tror jeg nærmere. Og det foretrækker der så klart også frem for ISIS-salafister. Men det vigtige at forstå er jo bare, at det kan være, at du for eksempel og andre kommer til Danmark på grund af politiet. Men der er rigtig mange, der ikke kommer til Danmark på grund af politiet, men kommer til Danmark på grund af, at det er rare at bo her. Og der er problemet jo så, at hvis man kommer til Danmark, ikke fordi man kan lide vores kultur og religion, den synes jeg i virkeligheden er klam og ulækker, men man godt kan lide, at man får gratis skolegang. Og hvis, hvad? For eksempel, ikke? Så er det et dårligt fundament for, at man kommer til at sprede lykke og glæde her. Fordi så kan man jo ikke lide mennesker, men man kan kun lide pengene. Men tror du ikke, det er naturligt? Jo, det er helt enigt. Det er meget naturligt, og derfor er det selvfølgelig i sidste år ombæren danske politikere, der har skyld i, at det er sket sådan. Fordi det, man bør gøre, er selvfølgelig, som et hvert land burde gøre i øvrigt, at sige, kommer du her, fordi du elsker os, og du elsker vores måde at leve på, og du vil være præcis som os, så kan det godt være, at du kan komme ind. Kommer du her, fordi du hader os, men gerne vil have vores penge, så kan du holde sig ude. Det burde alle lande i verden jo sige. Og det er jo nok det, Saudi-Arabien siger i virkeligheden. De siger, kommer du her, fordi du elsker wahhabisme, og du vil være præcis som os, så kan vi overveje, at du kommer ind, og ellers så kan du godt blive ude. Jeg kan godt give dig ret i, at hvis man kommer til landet, skal man selvfølgelig respektere kulturen, og hvordan det er at være dansk, og hvordan man lever i landet. Det er der ikke særlig mange, der er tilhængere af islam, der gør, fordi det er reelt umuligt. Hvis man fuldstændig går ind for islam, så kan man jo ikke samtidig gå ind til Danmark. Jeg snakker for alle muslimer. Nej, men jeg sagde ikke særlig mange. Jeg sagde ikke alle, men jeg sagde ikke særlig mange. Og det er jo sådan lidt fordi, hvis man går ind for... Jeg tænker ikke for det. Er det så forkert, at jeg er enig med dig? Nej, det er ikke forkert. Jeg siger jo, at det ikke særlig mange, men det er jo sagtens været undtagelse. Og der findes undtagelser. Men og jeg ønsker at understrege, jeg taler ikke for det eneste muslim. Jeg taler for mig selv og det, jeg står for, og så må jeg ikke muslim tale for sig, ikke? Men
Det, der er tragisk, er måske i virkeligheden to ting. For det første, at danske politikere og svenske politikere endnu mere i deres dumhed troede naivt nok, at alle i verden gerne vil være som danskere og svenskere. Og det er lidt dumt, fordi sådan er det altså ikke i verden. De fleste vil gerne være, som de er i forvejen. Og så kan man selvfølgelig mene, at danskere og svenskere er en dårlig måde at være på, men det mener folk jo også om os. Der er jo masser i verden, der synes, at vi lever på idiotisk. Man kan jo se, hvordan Sverige har fået dækning af, at det er det tilladt at krænke religiøse tekster i Sverige. Der synes alle, mange mennesker i verden synes, at det så er Sverige et tåbeligt land. Og samtidig kan man sige, at jeg tror, at mange, der er kommet hertil, ikke helt har været klar over fra starten, hvor forskelligt vores kultur og land var i forhold til det, de kom fra. Og så er de blevet overrasket over det, og så vil jeg sige, at de fleste af dem er ikke interesseret i at acceptere de værdier, fordi det strider fuldstændig imod det, de går ind for. Og det har jeg jo som udgangspunkt, jeg har ikke noget imod, at noget strider imod jeres værdier, men jeg har et problem med det, hvis I skal bo her. Fordi det bliver svært, hvis det er fuldstændig modsat. Hvis det kun er en lille smule anderledes, f.eks. hvis en polak kommer, eller en ungar, eller en spanier, så vil det være muligt at bo her alligevel. Men hvis man har noget, der nærmest er fuldstændig modsat, det er alt Danmark står for, så er det svært. Og for de fleste er det rent faktisk umuligt. Og jo flere der bliver af dem, som er fuldstændig modsat alt, hvad Danmark står for, jo mere konflikt bliver. Okay, derfor... Lad os sige, du er demokrat, du går ind for demokrati, ikke? Men lad os sige, at du er nødt til at flytte for dansk, så det er bare hypotetisk skridt. Meget uforsigtigt. Ja, det er også næsten dig, ikke? Og du flygte til et diktatorisk land, fordi vilkårene var måske bedre for dig. Det vil jeg ikke gøre. Jeg vil helt klart flygte til nærmeste sikre land. Så du ikke har mulighed for det? Nej, men det er, altså man kan sige, den tilstand eksisterer jo. Nej, men jeg vil ikke gøre dig. Hvis du var nødt til at gøre det, og du er stadig som en demokrat, var nødt til at bo i et diktatorisk land, så vil du stadig gå ind for at være demokrat. Og det er også derfor, det er meget svært at tro, at nogen, der kommer her, skulle ændre sig. For du har fuldstændig ret. Jamen, du vil jo ikke ændre dig. Nej, nemlig. Og det er jo også derfor, at det kommer heller ikke til at ske en anden vej. Så det du siger, det, du har lige ført fuldstændig bevis for din påstand. Og det er også fordi det er logisk, at du er logisk tænkt en mand, så derfor du gør det. Fordi du har lige sagt, at jeg vil ikke ændre mig, hvis der kommer en diktatur, jeg vil stadig være demokrat. Og jeg siger ja. Så hvis man går ind for den guddommelige sandhed, så vil man ikke ændre sig, selvom man kommer til Danmark. For det går man jo engang ind for. Og det er jo for mig er det lige så grundlæggende logisk, som det du lige har sagt, for det er det samme. Men må vi godt lide en eller anden måde, altså hvad du tænker og sådan noget, er vi så ikke enige om det, at det er respektløst? Altså nu har du sagt det flere gange, og det bliver, det bliver jo ikke, fordi jeg bliver ikke, altså fordi din argumentationsevner er sådan lidt anderledes, fordi det at du gentager det samme flere gange, der overviser jo ikke mig om, at du har ret vel. Så du har sagt 15 gange, nu er det respektløst, så jeg har svaret 15 gange, det er jeg enig med dig i. Eller jeg, nej, det synes jeg ikke, jeg gør. Jeg synes, at jeg er dybt bekymret for, at mit land er ved at blive lavet om til noget, jeg ikke vil have. Og jeg synes især, det skyldes den her idé. Og derfor så er jeg ikke respektfuld over for den her idé. Men jeg kan jo sagtens opføre mig god respekt over for, at jeg taler med. Det er jo noget helt andet. Rasmus, sådan som jeg forstår det, det er, at du vil ikke have, at islam har nogen indflydelse her i Danmark. Det er rigtigt. Okay, hvem som de andre religioner, ligesom Jehovas vidner, de går rundt omkring og bange for det. Ja, man kan sige sådan her, jeg synes ikke, at Jehovas vidner har nogen indflydelse i Danmark. Jeg synes, at islam har en god indflydelse. Men det vil jo... Det er stor. Nå, stor. Okay. Det er ikke muligt, at sige god, men det er ikke stor. Sådan set, at religioner skal have lov til at missionere, men jeg anser ikke, at islam så meget missionerer, som at islam prøver at undertrykke og med vold udbrede. Og der er en stor forskel. Men du må så også sige, at jeg synes jo, at Jehovas vidner er nærmest meget anderledes end islam, fordi islam vil gerne have, at alle bliver muslimer, og Jehovas vidner er meget smøget med, at hvis du ikke opfører dig præcis sådan... Så kassen. Hvad? Så var en kassen. Jamen, altså, men jeg tror, det er misforstået en ting i islam. Det er jo alle, der skal være. Ja, det er fordi, I to spørgsmål på en gang, så jeg må lige finde ud af, hvad der er. Men altså, jeg tror, det er misforstået en ting i islam. Kun til, at vi gerne vil have folk bliver muslimer, som os, det er fordi, vi mener, at vi har fundet vejen til paradis. Og den vil jeg selvfølgelig gøre det med dig, for du er en del af mennesket ligesom mig. Den del har jeg faktisk forstået ved islam, jeg er bare ikke enig. Så det er ikke ondt ment, at vi gerne vil have dig til den muslim? Nej, det tror jeg heller ikke. Altså, nej. Så langt vil jeg godt strække, men jeg tror bestemt ikke, at vi kan bare sige nej til tilbud, og måske ikke gøre krig af os i stedet for. Jeg synes ikke, at vi ad nogen. Jeg synes, at jeg måske viser min fakt for en idé. Men det er jo krig af vores ideologi og det, vi følger. Men det er jo det, jeg havde en lille samtale med nogle andre før, en halv time siden omkring det samme der, at mange muslimer ser nok det som det samme, fordi det er umar. Det er både islam og tilhængerne nærmest i et. Og det er jo ikke sådan, som jeg ser det.
Jeg ser det sådan, at man kan kritisere en idé, for eksempel islam, eller kristendom, eller jødedom, eller buddhisme, hvad man har lyst til. Kommunisme er også en god idé at kritisere, synes jeg. Men mener du, at det er en måde at gøre det på, Henrik? Jeg mener, at hver enkelt må synge med sit næ. Så hvis jeg har lyst til at synge på den her måde i dag, ja, men du er ikke så, jamen, jeg mener bestemt, at så længe der er folk, der vil dræbe en person, der kritiserer islam på den her måde, og det er der jo, så synes jeg, at det er nærmest den mest modige og modige måde at gøre det på. Så du mener, men det er jo ikke alt, der siger det. Det står ikke i Koran, vi skal dræbe folk, der står uden ikke i Koran. Nej, det er ikke sådan. Vi går ikke ind for at dræbe folk. Det er da meget, jeg vil sige, hvis du spurgte en fra islamisk stat, så ville han være meget uenig med dig. Ja, ja, men islamisk stat, de er jo heller ikke rigtig muslimer. Nej, det er jo ikke noget, der er islamisk stat. Nej, de ville helt sikkert hente af dig for ikke at være rigtig muslim. Det er så meget, vi har godt strækket mig, men der kan man sige. Du tror ikke, de vil. Du tror ikke, de vil hente op mig. Du vil måske hente op mig, men de er i hvert fald ikke rigtig muslimer. Nej, det ved jeg godt, du ikke mener. De mener jo ikke, du er rigtig muslim. Der skulle meget til for at være rigtig muslim i dem, ikke? Altså, der er jo mange få folk, eller muslimer, der følger dem, som kalder sig selv islamisk stat. Så det er jo... Det er også, jeg tror, der er flere grunde til det. Men jeg spørger til dig, ja. Jamen, jeg skal godt lige det, jeg synes, jeg var lidt interessant. Det er jo også mere tillokkende at følge nogen til islamisk stat, når de har en hel masse magt, og de har et sted, som de hersker over. De har magt over deres egen by. Altså, hvis jeg samler... Ligesom hvis jeg samler en gruppe ind, og vi tager et lille område, og vi kalder os kristne folk. Betyder det ikke, at alle andre kristne er enige? Nej, men islamisk stat havde jo på et tidspunkt rent faktisk store landområder. Ja. Og havde magten og havde masser af penge. Men der, så mit pointe er bare, at på det tidspunkt var der mange flere, der var tilhængere af dem. Men det tror jeg ikke er, fordi folk har skiftet mening. Det tror jeg, det er, fordi det er ikke så sjovt at være tilhængere af nogen, som ikke har noget magt. Okay, så du bor her i Danmark, en Rasmus, som bor her i Danmark, og går op i politiske holdninger og ting her i Danmark, skal jeg selv pense islamisk stat ned i... Okay. Altså ikke med mindre, at de begyndte at lave terrorangreb, hvor de dræbte folk tæt på mig. Og det synes jeg jo, de gør, fordi de har jo dræbt folk i Europa i terrorangreb. For eksempel Charlie Hebdo og Bataclan i Frankrig, for eksempel. Så derfor synes jeg nok, at man kan blande sig lidt i det. Jeg er ret sikker på, at danske soldater, ikke kun danske, men du ved, hele NATO, har dræbt flere afghanere, end de har dræbt dem fra Europa. Så det er ikke rigtigt, hvad du siger der. Ja, jeg vil sige, nu taler vi om islamisk stat. Ja. Men hvis du gerne taler om Afghanistan, det er bare, du springer lidt i det. Ja, det er jo islamisk stat, der er jo Afghanistan. Jeg har en god samtale, og jeg tvinger ikke nogen til noget. Altså, det er jo bare sådan, at det sker. Det er jo meget godt, hvis nogen har en demokratisk indstilling og vil have en dialog med sig. Afghanistan, der skete det, at nogle vestlige magter gik ind i det, fordi de var blevet angrebet den 11. september 2001. Og der var nogle terrorister i det land. Jeg kan godt forstå, at man gik ind, men jeg kan ikke forstå, at man blev. Fordi når først at man fik fjernet de terrorister, så burde man ikke have været der længere. Fordi jeg synes, at det afghanske folk må bestemme selv, hvordan de vil leve. Okay. Jeg synes, at danske folk må bestemme selv, hvordan de vil leve. Så vil jeg gerne spørge dig om, føler du, at du kan udmøde en hel religion, som er en stor del af verden muslimer? Udmøde en hel religion, bare fordi at nu føler jeg, at nogen her i Danmark ikke spreder budskabet, som vi vil have det. Du ved jo godt, at du sidder undertrykker en hel religion lige. Du har misforstået, hvorfor jeg er her. Det vil jeg gerne forklare dig, fordi du har misforstået, hvad jeg er. Jeg er ikke her for, at du begynder derovre. Jeg har ikke kontaktet dem overhovedet. Jeg har stået i god afstand fra dem, så de ikke kunne forstyrre. Jeg var i Uppsala, en svensk by, den 6. største svenske by, søndags. Og der nåede jeg knap nok ud i min bil, før der kom en hel masse mennesker løbende til mig fra en moské, og prøvede efter min opfattelse at slå mig ihjel, men jeg slog mig ind i bilen sammen med de andre. Og så var der en mand, der kom og slog mig så meget på min sidehøde, at han begyndte at bløde og efterlod blodspor på min sidehøde. Og så var der en anden mand, der sprang op på forhuden og hoppede så meget på den, at han splintredes, så vi fik en sky af glasskår over os. Grunden til, at jeg er her i dag, det er fordi, jeg gerne vil vise forskellen på Danmark og Sverige, når det angår at kritisere idéer. Fordi situationen var lidt den samme, at jeg kom i stedet for at kritisere en idé, den samme idé faktisk. Og i Sverige, der skete det der. Altså nu sammenligner vi ikke Danmark og Sverige, det gør du nu. Jeg sidder og snakker om du føler, at du kan udmøde en hel religion, bare fordi at her i Danmark, du tænker sig. Nej, du spurgte mig ikke at udmøde en hel religion, fordi vi stod udmøde deres budskab, og så prøvede jeg at forklare mig, hvor jeg er. Hvordan de spreder deres budskab? Nej, det er ikke derfor, jeg er her. Jeg er her for at vise forskel mellem, hvordan der bliver. Okay, så nu var vi enige om, at du er her derfor. Hvad? Nu var vi enige om, at du er her derfor at udnytte dem. Så er vi enige om, at
du ved jo godt, du gør det. Udmyger folk nu. Nej, jeg mener ikke, at jeg udmyger folk. Okay, men så fortæller jeg dig nu. Du udmyger muslimer, vi gør det her. Så kan du selv tænke om at prøve at stoppe. Det er din mening. Jamen, jeg er ret sikker på, at jeg med mig, at du udmyger muslimer. Jeg mener bare, at jeg kritiserer islam. Og man har ret til at være muslim i Danmark. Det er en ret, man har. Og hvis man er flink og venlig over for mig som muslim, som du er, så prøver jeg i bedste evne at være flink og venlig tilbage og vise respekt og så videre, fordi det synes jeg er god stil. Hvad er det, hvis jeg som medmenneske beder dig om at stoppe det der? Hvad? Hvis jeg som medmenneske beder dig om at stoppe med at gøre det? Du har fået dit eget bedste for at fortælle dig, at du kritiserer os, og du udmyrer os. Spørgsmål om, at så vil du jo have, at jeg skal stoppe med politiske ytringer. Fordi jeg er jo ikke interesseret i det. Så der vil jeg jo, der synes jeg ikke, der er så meget at gøre med, at man taler pænt sammen. Der er der mere noget med at gøre med, at du anmoder mig om at høre op på en politisk ytring. Det er ikke interesseret. Den har jeg jo stadigvæk. Så det er lidt forskelligt, ikke? Men jeg går heller ikke hen til dem og siger, at de skal holde op med deres ytring. Det har de jo også lov til. Så det er, ligesom, det er lidt det samme. Nej, men som menneske til menneske. Og vi ikke gider have, at du kommer noget ind til, eller du vil ikke have, at jeg kommer noget ind til. Det håber jeg i hvert fald ikke. Nej, jeg håber ikke, at du kommer noget til, og du virker jo også som en flink person. Ja. Men så vil jeg bare sige til dig, at det der, det er ikke særlig godt, det du gør. Det var meget rart. Der er 2 meter væk corona. 2 meter væk corona. Jeg synes, det er meget meget, meget optimistisk og man kan sige, at det var måske ukorrekt, men det var ikke en fornærmelse, for at sige, at hun var ikke fornærmelse. Gå ind og følg på TikTok, VLFFVL. Så det er det. Jeg kan huske, at jeg var her faktisk i julen. Der var der en afrikaner med 2 små børn, som stod ved juletræet, og jeg ønskede ham selvfølgelig glædelig jul, og det samme til hans børn. Ja. Og det er jo, jeg bliver jo så ked af det, at det er sket bagefter, at jeg kom ned af strøget, og så var der en anden afrikaner, en kvindelig afrikaner, som var kone. Og hende kom jeg til at kigge på, fordi hendes tøj var simpelthen så mærkeligt. Det var ikke afrikansk tøj, det var sådan noget tøj, som... Ja, jeg kan ikke beskrive det, men... Selvfølgelig var en kigger, hvis der var der. Ja. Og så gik hun hjem bag, og skrev til Twitter, at jeg håndeligt havde givet af hende i gaden. Og hvad gør du så lige over, der er til her? Okay, hvad gør du så ved det? Jamen, jeg blev meget ked af det for det første, og så skrev jeg en kommentar, hvor jeg skrev, at det var altså ikke rigtigt. Det var grunden til, at jeg havde kigget på hende og måske smilet. Det var fordi, det hun kom gående i, det var simpelthen så mærkeligt tøj. Det var ikke noget afrikansk tøj, for det er vant til, det har jeg set. Jeg har været i Afrika, så det var ikke det. Det var bare en eller anden form for... ja, det er meget svært at beskrive, men det var i hvert fald meget mærkeligt. Klunga i sej, eller hvad? Klunga i sej? Pressen beskriver også mig på en måde, jeg ikke synes er sandt. Altså, det er altid, hvis der er en eller anden konflikt, så skal jeg fremstille som en ond i konflikten. Ja, jeg havde altid den overbevisning, jeg tror også mange havde, at du mente, at alle muslimer skulle lande. Altså, det jeg vil sige, det er, at jeg ønsker ikke rigtig islam, men det med muslimer, som jeg prøvede at illustrere for dig, hvad er en muslim? Det kan der være delte mening om. Og jeg synes måske, man skal starte helt andet sted i virkeligheden. Jeg synes, at man skal starte med at sige, at dem, der er kriminelle, som ikke er danske statsborger, uanset hvilken religion de har, at de skal ikke være her. Det synes jeg er en god start. Men Rasmus, jeg har et dybt spørgsmål. Hvor laver man så linje? Jeg vil nok tage en linje meget lavt. Jeg tror ikke, at vi vil acceptere særlig meget kriminalitet. Så hvis man kører over for et? Altså, eller snakker straffelov? Nej, jeg vil sige sådan her, at
jeg tror, at det her med rødt og grønt, det forstår alle, ikke? Man kan sige, en biblioteksbøde, der vil jeg nok sætte. Jeg tror, at man slap, hvis man bare fik en bøde for afleveret bogen for sent. Men altså, det er jo også et spørgsmål om, at, der er jo ikke... Jeg tror, der har noget at gøre med, hvordan folk i Danmark, danskere og svenskere forstår verden. Og jeg tror ikke, de er klar over i virkeligheden, at langt de fleste mennesker i verden lever materielt set meget dårligt liv og meget fattigt. Og langt de fleste mennesker i verden mener ikke det samme som danskere og svenskere. Jeg tror, at de fleste danskere og svenskere tror, at næsten alle i verden er som danskere og svenskere. Og det er bare ikke rigtigt. Altså, mange mennesker i verden, der er selvfølgelig dem, som er afstammer fra vesteuropæere. Og her taler jeg om nordamerikanere og kanadere og australier og sådan noget, ikke? Og så er selvfølgelig nogen, der minder lidt om. Og det kunne være sådan noget som, hvis man bevæger sig lidt væk fra Europa. Men så er der også nogen, der virkelig ikke minder om. Og der må man bare sige, at min opfattelse er, at for eksempel en afghaner vil nok have meget svært, hvis han har levet 20 år i Afghanistan, at tilpasse de forhold, der er her. Og det er godt nok anderledes. Og jeg vil så også sige, at en dansker vil også have meget svært ved at tilpasse de forhold, hvis han skal bo i Afghanistan. Så det ikke har mulighed for det? Nej. Synes du ikke, jeg skal have mulighed for det? Jeg synes i hvert fald, at vi skal starte med at hjælpe os selv. Ja. Og lige her, altså jeg synes ikke, at hvis du spørger om organer skal have mulighed for det, så må jeg sige nej, fordi vi har ikke plads. Vi har alt rigeligt med problemer i forvejen med folk, der er her, som ikke er danskere. Så jeg synes ikke, at vi skal... Sagde, at en tysker gerne måtte, som skal bræk tidligere. Jeg sagde, at hvis der var krig i Tyskland... Ja, okay. Kan jeg godt få et billede med dig? Vi har skrevet en artikel om Så synes jeg, som, altså man kan sige sådan her, nu er vi jo bundet af nogle EU-regler, hvor danskere må flytte rundt i EU-landet, og EU-borgere må flytte til os. Men man kan sige, det man kan sige omkring det, er, at de fleste personer i EU, mere eller mindre, er jo ikke så forskellige for danskere. Så det er på grund af tilpasning? Det er det. Det er på grund af, men det er ikke kun på grund af tilpasning. For udgangspunkt er det jo sådan, at danskere har det nemmest, hvis de kun bor med danskere, fordi man minder mere som en anden. Og så kan man sige, i EU skal man ikke beriges med anden kultur, og så er mit svar, det kommer så sandelig an på, hvilken kultur. Fordi det skal jo være noget, som vi synes rent faktisk beriger os. Og der vil altså være ret mange lande, hvor vi ikke mener, det er en berigelse, fordi at det er. Og det svarer jo til, hvis der kom 1 million danskere til Saudi-Arabien, så lover jeg dig, at saudiaraberne ville ikke anse, at det var en berigelse. Fordi det der med folk, der drikker øl og spiser svinekød, det ville saudiaraberne ikke anse, som at deres kultur blev beriget af det. Ja. Så altså, det var ret åbent. De har jo også nogle andre formål, ikke? Jo, altså, men det har danskerne også. Danmark, vi kan godt lige at være objektiv og politisk og sådan noget. Og Saudi-Arabien, det er en subjektiv land. Det er mange andre mellemøstiske lande også. Du skal også se, at det kun er den der. Hvis nu at en million danskere tog ned til Kina og begyndte at sprede kristendom, så skal der også være mange, der ikke synes om det. Jeg synes, det er helt rimeligt, at kineserne siger, at vi ønsker ikke kristne missionærer i Kina. Nej, den rigtige måde, det er det, vi snakker om. Den rigtige måde, er det vigtigt at gøre det her? Nej, Rasmus, jeg synes, er det rigtigt, at 2/3 af danskerne er horunger? Nå? Det er en meget, meget racistisk ting at sige. Nå? Så vil jeg gerne spørge dig, hvorfor... Følg min TikTok, VLFFL. Tak. Jeg vil også have et billede med ham. Jeg vil også have et rigtig godt billede. Jeg vil også have et rigtig godt billede. Jeg vil spørge om, hvorfor du river Koranen i stykker og den slags, i stedet for sådan, du har et skilt, hvor der står stop med at sprede islam ud i Danmark i stedet for. Det er fordi,
Fordi du har jo ikke sagt, du har ikke vist, at du gerne vil stoppe budskabet. Man kan sige sådan her, det, jeg synes, at det her sammenlignet med, at 15 mennesker løber hen mod mig for at dræbe mig og ødelægger vinduet på min bil og bliver hængende på mine køler og slår sig. Det gør det, fordi du gør det her, Rasmus. Jamen, hvad så er mest ekstremt? Så hvis du vil kigge på dig. Hvad er mest ekstremt? Det er lidt ekstremt, det de gør. Men det er lidt ekstremt. Okay. Jeg siger til dig, det er ikke okay, det de gør. Nej, det er det bestemt ikke. Nej, men det er ikke okay, det du gør. Men man kan sige, det de gør ikke lovligt, og det jeg gjorde er lovligt. Det er lovligt, det du gør, det er lovligt her i Danmark. Men man har jo vedtaget... Men Rasmus, hvis du som menneske kigger på dig selv, er et godt menneske eller et dårligt menneske? Ja, måske vil du gerne have, at folk lever efter den kulturiske i Danmark, men... Altså, gør det her på en ordentlig måde, Rasmus. Så står man skilt og siger, stop med spredet islam. Men I må gerne tro på det, som I tror på. Jeg synes, at dem der over, de synes, at den måde, de gør det på, er en ordentlig måde. Og det synes jeg jo ikke. Men de gør det alligevel. Så selvom du... Altså, det må være den, der gør det, der bestemmer det. Det kan man selvfølgelig sige. Fordi det der med at vende en anden kæmpe til, det har man prøvet i 50 år, og det synes jeg ikke er gået særlig godt. Fordi i Danmark... Det er det skete noget, eller hvad? Ja, altså nu er du ret ung. Du er vel 19 eller sådan noget. 16. Okay. Du har en høj, nu har du ikke levet så længe, og jeg har levet lidt længere. Jeg er jo kun 21, men i hvert fald... men jeg er jo i hvert fald ældre end dig, skal vi sige det sådan. Og derfor kan jeg jo sige, at jeg har jo længere tid at se på, hvordan Danmark har udviklet sig, fordi jeg har levet længere. Og selvom du måske ikke synes, der har været så stor forandring i dit liv i Danmark, så kan jeg jo sige, at i mit liv har der været enorm forandring. Fordi jeg gik igennem hele folkeskolen uden overhovedet at høre, hvad islam var. Jamen, Rasmus, jeg mødte aldrig en muslim. Så kan jeg stå lidt bias. Ej, det tror jeg. Jeg vil sige sådan her, til gengæld har jeg længe, mange gange efter vidst, hvad islam var, og jeg har læst Sira og Hadith og Koran. Men nu giver det bedre mening, hvorfor du ser som mange muslimer af mange forskellige typer, ja. Og jeg har også været i et muslimsk land og fået en meget positiv oplevelse, så stor tak til ledelsen i Azerbaijan, fordi I beskyttede mig, da jeg var i Azerbaijan. Det er jeg meget glad for. Og det var ret morsomt, fordi det var muslimske, azerbaijanske bodyguards, der beskyttede mig mod danske hooligans. Men det var lidt morsomt. Ud af respekt, så den var i deres land. Så gjorde jeg nemlig præcis, hvad man skal gøre i deres land. Ja, og du gør jo ikke nogen koranstykker eller hvad? Det kan jeg love dig for, at jeg ikke gjorde. Ja. Jeg talte for dit eget liv? Nej. Simpelthen fordi det er rigtigt at gøre. Man skal tilpasse det land, man er i. Det var ikke fordi jeg frygtede for mit liv. Det gjorde jeg på ingen måde, fordi der var ikke nogen, der ville have slået mig ihjel der. Altså, der var nogle danske hooligans, der måske ville have kastet ild på mig eller sådan noget. Det var faktisk en, der gjorde det, men altså, det var ikke som sådan. Det er, at Azerbaijan er ikke et særligt religiøst land. Det er et muslimsk land, et shia-muslimsk land, men det er ikke særligt religiøst. Men det var jo stadig meget mellemøstligt og typisk i sin kultur. Og jeg tilpassede mig de regler, der er der, og prøvede at være så utrolig respektfuld jeg kunne over for det land. Fordi når jeg prædiker i Danmark, at man skal tilpasse sig Danmark og opføre sig efter vores regler i Danmark, så ville det være totalt dobbeltmoralsk, hvis jeg så kom til et andet land og ikke gjorde det samme der, altså opførte mig efter deres regler. Nu vil jeg så sige, at det var ikke sådan, at jeg behøvede at spille meget umage, fordi den måde, de opførte sig på, var meget let at kopiere, fordi det handlede bare om at være høflig. Og tålmodig og tale pænt og så videre. Og det gjorde jeg selvfølgelig, og det faldt mig meget lidt. Det gør det normalt. Og så vil jeg så også sige, at det var interessant at se, at der var meget med, at der var forskellige, der hele tiden skulle være en del af forhandlingen. Altså, når der skulle tages en beslutning, f.eks. at vi kom ind på stadion, så var det ikke nok, at sikkerhedstjenesten sagde, at vi fra sikkerhedstjenesten lukker os ind. Der var også lige en chef og en chef og en chef, der skulle være med i den drøftelse og sådan noget. Så for mig var det meget fascinerende. Det var ikke nødvendigvis sådan, jeg ville sige, at det var noget, jeg ville have her, men det var meget fascinerende at opleve. Og det var jo det samme, da jeg for eksempel var i Kenya og Tanzania og i Kina og mange af de andre steder, jeg har været. At det er meget fascinerende for mig at opleve andre kulturer, men det gør jo så også, at jeg ved mere om, hvordan verden er. Og derfor kan jeg jo sige, ikke kun fordi jeg har læst bøger, og dem har jeg læst mange af, men også fordi jeg har rejst meget og oplevet verden. Og derfor kan jeg sige med helt sikkerhed, at de fleste mennesker i verden er meget anderledes end danskere. Og det har jeg sådan set ikke noget imod. Det synes jeg sådan set er fint, så længe de er i deres egne lande. Men hvis de begynder at komme i stort antal til Danmark, og vil lave Danmark om til deres land, så har jeg det.
Og det tror jeg sådan set, de fleste danskere har. Hvor mange muslimer har du egentlig mødt, som gerne vil have lavet Danmark om til muslimsk land? Ja, altså, nu synes jeg jo ikke, at det skal være det, der er afgørende. Fordi om jeg så havde mødt 3.000... Det er lidt afgørende. Hvis vi nu siger, at jeg har mødt 10.000 muslimer, ja, og ikke en eneste af dem vil lave Danmark om til et muslimsk land, ja, så beviser det jo egentlig ikke særlig meget. Fordi, jamen, det gør det jo ikke. Det er også derfor, jeg synes, det er lidt underligt, så jeg spørger dig om det. Men man kan sige, at de personer, som ikke vil islam så meget, men som kun vil islam i livsmiddel, det er ikke de voldelige mennesker. De voldelige, det er dem, som nogle af dem, der er voldelige, dem, der er mest voldelige, efter min opfattelse, nogen som Islamisk Stat, det er dem, der ved islam rigtig meget. Men du ikke, at man kan være religiøs og ikke voldelig? Jo, det mener jeg sagtens, man kan, men jeg mener, at dem, som er rigtig meget for islam. Ja, men jeg mener dog, men du ikke, at man kan være religiøs, meget religiøs, så ikke være voldelig? Jo, det mener jeg godt, man kan, men jeg mener, at hvis man ser på dem, der er voldelige, så er der ikke så mange af dem, der ikke er religiøse. Så er næsten alle sammen meget fokuseret på religion. Og grunden til, at jeg nævner det, er fordi, hvis vi nu siger, at der er at muslimerne tager over i Danmark, at islam tager over, så vil det ikke tage magt. Ja, eller med sværet, det kan man jo også. Hvordan skulle I det? Ja, man kan jo tage en svær, og så kan man dræbe alle politifolk. Hvis man gør det, så har man taget magten. Hvorfor skulle vi angribe politiet? Jeg siger ikke, at muslimer vil angribe politiet. Men jeg siger bare, at du spurgte, hvordan... Ja, jamen, det er også fint, det gør jeg også, men jeg vil bare sige til dig, at du spurgte, hvordan man kunne tage magten. Og hvis man dræber politiet og dræber militæret, så har man taget magten. Jamen, hvem er egentlig ude på at få magten over Danmark? Så? For jeg har stadig fået... Vi snakker også i kameraet. Hvem er egentlig ude på at få magten over Danmark? Hvis vi ser på historien, så alle lande, som ikke har været muslimske, hvor islam er kommet, de har endt med at være muslimske lande. Alle sammen. Okay. Der er en undtagelse, og det var Spanien. Der blev det et muslimsk land, og så i løbet af 700 år, der blev islam smidt ud igen. Det tog 700 år. Okay, skal du også huske, at de danskere, som bor her i Danmark, er blevet født her, mange af dem er født her i Danmark. Du mener muslimer, du sagde danskere. Ja, jeg mener muslimer, som også er danskere. Mange af dem, du kalder det sådan noget. Ja, danskere. Jeg vil slet ikke gå ind i de her ting, fordi jeg synes, det, jeg kender dig jo ikke godt nok. Du virker meget dansk i forhold til den halve time, jeg har talt med dig, men okay. Jeg synes ikke, at jeg kan stå afsige dumme over andre mennesker på den måde. Men, I den danske politiske kultur, der siger man, at man er dansk, hvis der man har dansk statsborger. Hvorfor skiller du dig ud fra kulturen og siger, at man ikke er dansk, hvis man ikke er statsborger? Nu siger du noget mod Det jeg siger, det er, at jeg er ikke, altså jeg er enig i, at efter loven er man dansk, når man er dansk statsborger. Ja. Men jeg er ikke enig i, at alle, der er danske statsborgere, er danske. Og det er jo fordi, jeg har en politisk holdning, men man må gerne være uenig i danske lov. Du siger, at du ikke mener, at alle danske statsborgere er danskere. Mener du så også om det? Jeg kunne godt forestille mig, at der er nogen, der ikke har dansk statsborgerskab, som er danske. Det kan jeg godt forestille mig. Du kan forestille mig? Ja, jeg kan godt forestille mig. Okay. Jeg tror ikke, at de er så mange, men jo, der kunne være nogen, der er opvokset i, hos danske forældre i USA, og så flyttet til Danmark og så ikke har tænkt. Der kunne være nogle eksempler. Okay. Så kan være muslimer og danskere? Altså, jeg vil sige sådan her, islam er ikke dansk, men igen det her med, kan man være dansk? Islam er ikke dansk, men der er også forskel på, hvis jeg gerne vil have hele rådspladsen med muslim. Jeg gerne vil dele min islam til min bedste ven, fordi jeg føler, at jeg gerne vil se mig op i paradis. Det er der forskel på, fordi altså, måske alle har deres ønsker, men jeg gør ikke noget for. Jeg er enig med dig i, der er forskel, men det jeg prøver at forklare, det er, at jeg taler ikke om den enkelte person. Jeg taler om, hvad den store billede er. Og det store billede er, at i verdenshistorien, der var hele Mellemøsten, det var kristen, bortset fra området omkring Judæa, som var jødisk. Vi snakker om Danmark. Nej, ja, men jeg prøver at svare dig om Danmark ved at forklare dig om historien. Nu er hele det område blevet muslim. Du sagde, at islam ikke overtager Danmark. Det var det, du sagde. Ja. Og så prøver jeg at forklare dig, at det er altså det, der er sket altid i verdenshistorien. Jamen, de danskere, der bor her i Danmark, er født igen her i Danmark. De kom, de rejste, de var ude på Europa og andre lande. De her i Danmark, de danskere, som bor her i Danmark, som muslimer, de er født her. Jeg kender ikke til andre end Danmark. Jeg kender ikke til andre end Danmark. Jamen, du taler vel andre sprog end dansk? Ja, jeg taler sprog. Engelsk. Altså, jeg taler engelsk, ja. Men det forstår jeg ikke, fordi du skal jo kunne arabisk som muslim. Jeg kan ikke arabisk. Nej, du skal ikke kunne arabisk. Jeg lyver ikke. Jeg kan ikke arabisk. Du skal ikke kunne arabisk. Men hvordan ved du så, hvad der står i Koranen? Jeg ved ikke, hvad der står i Koranen. For altså, jeg kan læse Koranen. Slags, jeg kan læse Koranen, men jeg forstår ikke, hvad der står. Altså på arabisk. Jeg kan godt lade oversætte sig. Du vil sige ordene. Ja, jeg kan udtale det, der står. Men du kan jo heller ikke læse arabisk, så hvordan ved du, hvad der står på arabisk? Jamen, det ved jeg baseret på de officielle oversættelser. Men der er en stor forskel, fordi jeg ikke er muslim, så har jeg jo ikke pligt til at læse det på arabisk. Så der er en lille forskel. Men nu skulle det ikke handle om du var en god nok muslim, så det vil jeg godt, det tager jeg tilbage. Men altså,
jeg vil bare sige, at det handler ikke om den enkelte person. Det handler om det store billede. Og jeg tror ikke, at sådan nogen som dig og sådan nogen som din ven, er dem, der kommer til at bestemme, hvis islam overtager det. Jeg kan faktisk garantere, at det bliver ikke jer. For dem, der kommer til at bestemme, det bliver dem, der bruger meget vold. Sådan er det altid. Dem, der bruger mest vold, bestemmer. Nej, ikke i Danmark. Her er Danmark. Ikke i demokratier. Ikke i demokratier. Hvem som helst skal stille sig op, og så kan få magten. Ikke? Tror du, det vil være muligt, hvis islam har overtaget Danmark? Men jeg forstår ikke, hvorfor de skulle overtage Danmark. Fordi det er det, der altid sker. Det er det, der altid sker. Hvis islam kommer til et land, der ikke er muslim, så ender det med at være muslim. Ja, ja, hvis de selvfølgelig sejler med både igennem Saudi-Arabien og den slags. Men nu fortæller jeg, at der er få muslimer her i Danmark, som vil have muslimer her i Danmark. Hvor har du det fra? Eller demokrati? Der er alle mulige, hvad nu hedder... Allahs sandhed er altid rigtig. Der er alle mulige kapitler, som der handler om... Der må du gerne give mig en sur. Den har jeg godt nok aldrig læst. Jeg kan ikke huske den i hjertet, men jeg ved bare, at der er... Send mig en e-mail med den sur, den vil jeg gerne læse. Fordi jeg har læst Koranen flere gange, og jeg har aldrig set den. Så det vil jeg gerne læse. Du har læst en dansk oversættelse. Hvem har oversættet den? Ja, men det har du har jo heller ikke læst den på arabisk. Nej, du har fået det vidt, jeg har fået det vidt, og det er endnu bedre, fordi min far kan læse arabisk. Du har fået det fortalt gennem en Jakob, som har oversættet det. Det er jo ikke kun sådan, at jeg har læst en dårlig oversættelse. Hvis der var en dansk og koran, som er oversættet fra arabisk, som officielt her i Danmark, her kan den blive købt, og den er blevet oversat perfekt. Så vil jeg give dig ret i, at du godt ved, hvad koran handler om. Du har jo fundet en anden, der er solgt nu på en eller anden krammermarked. Jeg har læst koranen både på dansk og på engelsk, og jeg har tjekket, Ja, det er jo ikke en officiel bog. Ellers så kan man jo ikke, altså... Jeg vil bare sige, at det har været lidt tabt, det du har stået lavet. Men jeg synes ikke, at Koranen i virkeligheden er det bedste. Det er ikke engang en sjov. Det er så sjovt. Men det illustrerer også meget godt forskellen på visse kulturer og andre kulturer. Fordi altså, det er ikke en fornærmelse i Danmark at sige det. I hvert fald ikke til danskere. Men, der er mange danskere, der ikke kan lide det. Nå, okay, men så må det være, fordi de er blevet inficeret af en mærkelig... Det var bare sådan en lykkelig fornærmelse. Fornærmet, hvis der er nogen, der har fornærmet din mor. Nej, det vil jeg virkelig ikke. Du ikke? Nej, fordi jeg ved jo, det ikke passer. Jeg ved jo, det ikke er sandt, altså, så det rører mig overhovedet ikke. Det er ligegyldigt, om det ikke er sandt eller ej. Overgør jo stadig ud. Nej, det er, altså, hvis vi siger sådan her, der har de jo en, man kan sige sådan her, sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Og der må man bare sige, at det er jo kun en fornærmelse, hvis jeg anser den som en fornærmelse. Hvis jeg ikke anser den fornærmelse, så er der ikke noget, der har rørt mig. Og der vil jeg bare sige, at det, jeg kan blive ked af, det er, hvis der er en ven, der siger til mig, at jeg har været en dårlig ven overfor. Det vil jeg blive ked af. Det passer jo ikke. Ja. Det passer jo ikke, at du har været en dårlig ven. Nej, det håber jeg ikke, men jeg kan jo godt... Hvorfor skulle du så tænke på det? Nej, men lige sådan her. Jo, men det kan jo godt være, at jeg måske har hævet stemmen eller andet. Man kan jo godt nogle gange komme til at hæve stemmen. Det er også en lidt for midt til mig, at kalde mig sorte svin. Jeg er ikke sort. Nej. Hvorfor skulle jeg så blive sur over det? Ja, enig. Og det er også derfor, at når folk for eksempel står og råber og fornærmer sig om på arabisk, så... Okay, Rasmus, hvad vil du synes om, hvis jeg begyndte at snakke om Danmarks kultur, Harald Blåtand og den slags? Hvad vil du synes? Og nu vil jeg kunne høre, hvad du synes. Jeg tror, jeg vil blive ret beæret over, at du overhovedet kunne noget om dansk kultur. Okay, for det er jo mange danske unge, der ikke kan. Hvad vil du sige? Det går meget på, hvad du siger. Hvad siger du? Hvis jeg har sagt, det vil jeg ikke sige, men hvis der nu en mand, der har sagt til dig, hvis Harald Blåtand her var en lille so, og hans mor var en bro, hvad havde du sagt? Jeg er helt enig i, men man kan sige, at en af jer levede jo på det tidspunkt, og jeg tænker, at da det lykkedes om at blive konge, sagt, så var han, så jeg har sagt det, jeg lige siger nu, så var han nok ikke en lille sol lige frem, så var han jo formentlig en ret stærk mand, fordi... Er du følt irriteret, eller? Nej, jeg ville synes, det var latterligt, men jeg ved ikke, jeg ville bare synes, det var lidt sjovt, og så vil jeg sige, at det var i hvert fald udsomt, at man kunne argumentere meget nemt imod, fordi når man er konge i vikingetiden, så er man sgu nok ikke en lille sol, så er man sgu nok rimelig stærk, fordi det var noget, der betød noget dengang. Så det vil jeg ikke rigtig, og jeg vil sige hans mor. Altså, jeg vil sige, hvis det lykkedes hende at blive mor til en konge, så var hun jo nok rimelig højt på stolen. Og det er det, jeg fortæller dig med. Det var det, jeg fortæller dig med sammen. Jeg tror, Harald Blåtand, han var... Jeg ved det ikke. Han var værst, at være stand til at blive konge, ikke? Så... Harald Blåtand var jo lidt svært på den måde, at han overgav sig til
Men det var jo, det var jo... Altså, jeg tror egentlig, for at være helt ærlig... For at være helt ærlig, så tror jeg ikke, det var så meget med svans. Jeg tror, det virkelig var et spørgsmål om, hvordan han mente, han kunne cementere sin magt. Så, så han var nok mere pragmatisk og snedig i virkeligheden, ikke? Men Rasmus, du sagde tidligere, at Danmark var ikke kastemand. Nej, det er det. Det står i grunden over. Ja, men... Hvorfor er vi så religionsfrihed? Ja, det er fordi, der er ikke religionsfrihed. Der er religionsfrihed, men kristendommen er over alle de andre. Det står i grunden. Ja. Og det er jo derfor, dronning Margrethe er leder af folkekirken. Hun er det øverste overhoved for folkekirken. Ja, jeg tror, hun har haft valg. Hvad? Nej, det havde hun ikke, for det står også i grundloven. Men hun kunne abdicere, hvis hun var usikret. Men det jeg tror, hun er meget til. Hvad? Hun ville hellere beholde kronen. Men hvis en ny generation, du er ikke med på, at Danmark, eller muslimer i Danmark, som spreder Koran, som de gør nu, er okay. Er vi enige med det? Her i Danmark, er du ikke enig med den måde, de spreder budskabet på? Det er jeg ikke, men man kan sige, det er okay, nu det mindste af det. Altså, det er ikke så meget det. Jeg tror, du sætter alt for meget fokus på, om de spiller bønnekamp. Det er jo her i Danmark. Jeg tænker jo på Danmark. Nej, det er min. Ja. Okay. Men jeg tænker jo her på Danmark, så hvis du vil have snakke med... Jeg snakker med, hvis du ved, danske muslimer, hvis de nu er... Du mener muslimer i Danmark? Ja, muslimer i Danmark. Jeg kan lade danske muslimer. Jeg tænker jo på et spredt budskab, og det synes du ikke er nogen god måde. Men hvis jeg fortæller dig nu, at den her koran, som ligger i småstykker, hvis du vil sige den her koran. Se, den her koran, den er i småstykker. Ja. Men den er ikke kun fra Danmark, det er danske muslimer. Den er fra hele verden. Ja. Så du sidder og udmyrer hele befolkningen af muslimer i verden. Men sådan siger jeg jo ikke. Men så burde du stå med et skilt, hvor der står, danske muslimer, som spreder budskabet ud af stop. Det er enig med, hvis du gerne vil have det, så vil du sidde og udmyrer hele religionen. Ja, jeg ydmyger hele religionen. Det er efter at forske på det, og så på at ydmyge personer. Så man må gerne ydmyge en idé, og det er, hvad en religion er, det er en idé. Og så kan det være en god idé eller en dårlig idé. Du kan synes, det er en god idé i verden. Men hvis jeg kan lide jøder her i Danmark, men jeg godt kan lide jøder hele verden, så sidder jeg ikke og brænder Toran. Så sidder jeg ikke og brænder Toran af. Men så vil jeg have et skilt, hvor der står, at jøder i Danmark burde ikke at gøre den her slags ting. Og det er jo det, der er det dejlige ved i demokrati, at der har du ret til at bestemme, hvordan du vil ytre dine meninger. Ja. Og, men det gælder jo så også for mig, jeg må bestemme, hvordan jeg vil mine meninger. Og man kan sige, hvis jeg bare havde haft et skilt, hvor der stod det på, som du siger, så kan det være, at vi slet ikke havde haft den her dejlige dialog, fordi vi slet ikke var kommet hen. Så hvis jeg mødte dig som en ven, Rasmus... Den her dialog var så god, så det var det værd. Hvis jeg mødte dig som en ven, Rasmus, i stedet for, at vi har mødt hinanden sådan her på en politisk måde-agtig, hvis vi snakker politisk, så havde jeg sagt til dig som en god ven, Rasmus, det er ikke en smart idé. Som ven til ven, det er ikke en smart idé, at du er med koral sådan her. Men måske skulle du have en skilt i stedet for. Ja, man kan sige, hvad klokken lød endnu. Det er færdigt nu, eller? Ja, jeg tror, vi er færdige. Nå, men så må jeg jo hellere meget respektfuldt samle koranen op. Tak for det, Rasmus. Ja. Jeg mener, at det er fra en ven til ven. God samtale, faktisk. Ja, det er en god samtale. Jeg siger tak for det, du ved. Tænk over det.